I Online Hund har vi kun ét fokus. Ét i hele verden. Og det er en hund i balance. Det er faktisk mennesker i balance. Fordi uden mennesker i balance, så får du heller ikke en hund i balance. Det handler altså om dig. Hvis ikke du er i balance, eller din familie ikke er i balance, så får du heller ikke, så opnår du ikke det resultat, du gerne vil med din hund, hvis du altså vil have en familiehund, der er i balance. Det kan vi hjælpe dig med, inde i Online Hund.